vers i Matthæus 1. Matthæus 1 og vers 20 til 25. Det er om Josef. Josef, som tog Maria til sig, selvom hun var frugtsommelig, som der står, ventede sig, og han vidste, at han ikke var far til barnet. Så står der i vers 20, men han tænkte på dette, mens han tænkte på dette. Se, der viser Herrens engel sig for ham i en drøm og sagde, Josef, Davids søn, vær ikke bange for at tage Maria til dig som hustru, for det barn, hun venter, er undfanget ved Helligånden. Det var i sig selv et mirakel. Hun skal føde en søn. Det siger englen, som viser sig for Josef, inden man kunne scanne en kvinde for at se, om det er en dreng eller en pige. Lang tid før det. Gud, han havde styr på det, han vidste det jo, det er det. Sådan set det fantastiske af det. Og hun skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. For han skal frelse sit folk fra deres synder. Alt dette skete, for at det skulle opfyldes, som Herren havde talt ved profeten, der siger, se, jomfruen skal blive med barn, føde en søn, og de skal give ham navnet Immanuel. Og så får vi at vide, hvad det betyder. Det betyder Gud med os. Det betyder Gud i os og Gud for os. Ja. Da Josef var vågnet op af søvnen, gjorde han, som Herrens engel havde befalet ham, og tog hende til sig som sin hustru. Men han lå ikke med hende, før hun fødte sin søn. Og han gav ham navnet Jesus. Jesus er det bedste navn af alle, synger vi i en gammel sang. En gammel vækkelsesang. Jesus er det bedste navn af alle. Intet navn på jord, jeg nævne kan. Ja. Og så skal vi videre. Der er lidt bibellæsning i form af det, okay? Ja. Så vi skal lige om i 1. Samuel, kapitel 17. Første Samuel, kapitel 17. Se, jeg ved ikke, om du tænkte over, da vi læste det første der i Matthæus, så står der, at englen kommer til Josef og siger, Josef, Davids søn. Og her skal vi læse om David, for det var den David, som Bibelen taler om, som Josef var en efterkommer af. Og vi skal læse fra i 1. Samuel 17 fra 31 til 37. Skal jeg bare lige finde det her. Det rygtedes, hvad David havde sagt, og man fortalte det til Saul, som lod ham hente. Og så kommer historien. David sagde til Saul, herre, du skal ikke tabe modet på grund af denne filister,
nu går jeg hen og kæmper med ham. Det er jo beretningen om David og Goliat. Men Saul sagde til David, du kan da ikke gå imod denne filister og give dig i kamp med ham, for du er kun en dreng, mens han har været kriger, siden han var ung. Men David svarede Saul, Herre, jeg har været forhyrte hos min far. Kom der en løve eller en bjørn og tog et dyr fra hjorten, gik jeg ud efter den, ramte den, fik ram på den og rev dyret ud af gabet på den. Gik den så løs på mig, greb jeg den i manken og slog den ihjel. Både løver og bjørne har jeg slået ihjel, herre. Nu skal det gå denne uomskårne filister på samme måde, for han har hånet den levende Guds slagrækker. Og David sagde, Herren, som reddede mig fra løver og bjørne, vil også redde mig fra denne filister. Så svarede David, så gå da, og Herren være med dig. Jeg ved ikke, hvordan du har. Jeg synes, det er en fantastisk beretning. Jamen, det er jo fint at holde dig op, og han var da modig og sådan. Du er nødt til virkelig at læse om bag historien. For han siger, man kan godt forestille sig, du er overmodig. Det er jo faktisk det, Davids brødre sagde til ham. Se dog, skrub af, knæk, kom hjem. Hvad har du her at gøre? Du tror, du er noget? Og du kommer her og praler over for kongen. Jeg har slået løver og bjørne ihjel. Wow. Men vi er nødt til at se i øjnene. Det var sandt. Jamen så er David jo en fantastisk fyr. Ja, det er han måske nok. Men der står i det sidste vers, vi læste, Herren, jeg gentager, Herren, som reddede mig fra løver og bjørne, vil også redde mig fra denne filister. Han adresserer med det samme, hvor kraften kommer fra, og hvem det var, der reddede ham. Men der er én ting, en hemmelighed i det her, og det er, David begyndte. Han gik i gang. Nødt til at gøre noget. Hvad skal jeg gøre? De der bjørne og løver, de får jo smag på lammene. Og så er den jo gal. Så er jeg nødt til at udrydde dem og få den væk. Så han gik imod fjenden i Herrens navn. Og det er så det, at Saul han erkender Herren være med dig. Og det er faktisk et princip. Jeg sad i morges og forberedte mig. Og jeg vidste ikke sådan helt, hvad skal vi dele? Og så kom jeg til at læse om Jakob. Jeg kan rigtig godt lide Det Gamle Testamente. Der er så meget lærdom, og Gud åbenbarer, hvordan han handler, og hvem han er. Men der er også åbenbaring om, at vi mennesker må gøre noget. Og jeg sad og læste om Jakob, at patriarken Jakob, du ved godt, Abraham, Isak og Jakob. Og Jakob var jo en fantastisk
figur. Men han var også en, hvad skal man kalde det? En snyder. Lidt en bedrager og distanceblænder, kan man måske kalde ham. Jeg ved det ikke rigtigt. Så han havde gang i mange ting, og han var også, og Herren var alligevel med ham, og så kan jeg godt lide, han sagde, Gud, hvis du er med mig på den her rejse, det var dengang han stak af hjemmefra, fordi at Saul, han var, eller Esau, ville være efter ham, hans bror, som han havde franarret førstefødselsretten. Og det var noget alvorligt dengang. Jeg havde en storbror, han desværre død for rigtig mange år siden. Han var 7 år ældre end mig, så det var ikke noget styrkeforhold, fordi jeg var den underlegne i forhold til ham. Og jeg kan snilt forestille mig, at hvis han havde førstefødselsretten, det havde han ikke, for jeg havde en storsøster, der var ældre end ham. Men det er nu lige meget. Bare for at give dig en illustration. At så ville han også have været efter mig, hvis jeg havde taget noget fra ham. Fordi han var meget ærekær og øm om sine ting, så alt hans legetøj, det havde jeg bare at holde fingeren fra. Og hvis jeg kom for skade, og når han ikke var hjemme, og tage noget af hans, så vidste jeg, hvis ikke det stod, så han ikke kunne se, at jeg havde rørt det, så faldt der brænde ned. Og sådan havde Jakob det også. Og så arrangerer han sig på bedste vis, som han nu kan beskytte sig på den ene og den anden måde. Det kan jeg fortælle en hel masse om. Det er slet ikke det, der er kernen. Men så var han klar over, at han blev nødt til, at der var en åndelig kamp, han blev nødt til at tage op. Og det gør, at han kommer der til Jabboks, ikke Jakobs, men Jabboks vadested. Og der møder han en mand der om aftenen, som begynder at brydes med ham. Der var altså en kamp. Jeg vil ikke gå ind i dybden med det, hvad ligger der af det af åndelig betydning. Jeg vil bare illustrere for dig, der var en kamp. Han skulle kæmpe. Og derfor så tog han kampen op. Det var mørkt. Han kunne ikke se, hvem det var. Han kunne bare mærke nogle arme omkring sig. Og jeg kommer til at tænke på, at der står i 15. Mosebog, hernede er de evige arme. Ja, og den mødte Jakob. Og denne her person, som han mødte der ved vadestedet, gav sig til at kæmpe med ham. Og han kæmpede hele natten. Og så siger personen, som kæmpede med ham, det er ved at blive dag. Slip mig, fordi vi skal ikke kæmpe her om dagen. Så siger Jakob, kan I huske det? Jeg slipper dig ikke, før du velsigner mig. Der var altså en kamp. Han skulle kæmpe, og han havde så fat, jeg vil ikke sige den lange ende, men personen slår ham på hofteskålen, så den går led hoften, og han haltede. Men han fik en velsignelse. Han fik det, som ligesom var udgangen af kampen. Og det er det, jeg godt vil opmuntre dig til. Kirsten og jeg kender et ægtepar, hvor kvinden har det rigtig svært. Hun er et stykke ind i 60'erne, vel i afslutningen af 60'erne, og kæmper. Nej, det gør hun vel ikke engang. Jeg vil ikke sige, hun har givet op, men et eller andet sted har hun måske alligevel. Og det er rigtig, rigtig trist at se på.
Og når vi så tænker på den, og vi beder både Kirsten og jeg beder rigtig meget for den, så tænker jeg, rejs dig og begynd at kæmpe. I bevidstheden om, fordi de er troende, i bevidstheden om, at når jeg tager det første skridt og kæmper i åndens verden, og det er, livet er en kamp. Og det har det moderne menneske i dag, det har de faktisk glemt. Så kan folk synes og sige, hvad de vil. Men sådan er det bare. Fordi hele tiden, så må der være andre, der kan kæmpe min kamp. Og det er derfor, der er nogen, der siger, det er et fantastisk land, vi bor i. Ja, det er det da også. Tak og lov for det. Fra vugge til grav er vi omgivet af hjælpepersoner. Det er derfor, vi har så kæmpe enormt social udgift i vort land. Og det, jeg ringer op, jeg har slet ingen politik i det her, så glem alt det. Men vi kommer i vuggestue, og fra vuggestuen, så bliver vi hjulpet ind i børnehaven. Og jeg har et lille barnebarn på 4 år, hun er kommet i den sidste afdeling af børnehaven, hvorfor jeg er kommet over i marken nu. Wow, det er stort. Og så når hun er færdig i marken, børnehaven, så kommer hun i 0. klasse. Og så er der nogen, der tager hånd om det. Der er lærere, der er pædagoger, der er læger, der er alt muligt. Og vi går videre, og vi brokker os stadigvæk med, at der er nogen, der skal hjælpe mig. Nu har jeg det svært. Nu må nogen komme og gøre noget for mig. Og ja, vi kan alle sammen møde forskellige udfordringer. Men vi er også nødt til at forstå, ligesom David dengang, da han var ganske ung og vogtede sin fars hjord, så var der en kamp, han skulle kæmpe. Men han vidste også, at Gud var med ham, når han begyndte at kæmpe. Det er det, der er kernen i det, at hvis ikke vi begynder at kæmpe, så vil vi jo aldrig se Guds herlighed. Så vil vi aldrig opleve, at det er ham, der er med og hjælper os. Og det er og bliver kernen i vort kristenliv. Så på den måde, så kan vi sige, at patriarken Jakob, han var en prototype. Der er stunder i et menneskes liv, hvor man må tage kampen op, også med Gud. Ikke fordi man er sur og vred på ham, men fordi man ved, at han er den, der i den sidste ende velsigner os. Og det er også det, David han siger, Herren, som reddede mig for løvers og bjørnes horn. Lap, gab, kald hvad du vil. Og det er kernen i det. Jeg kan godt lide, da David han begyndte at tale til Saul, det læste vi jo her. Herre, du skal ikke tabe modet. Det har jeg faktisk lyst til at sige til jer alle sammen. Tab ikke modet. Har du nogensinde tænkt, det er håbløst? Hvordan skal jeg komme ud af den situation? Hvordan skal jeg komme ud af den situation? Tab ikke modet, sagde David. Hvorfor gjorde han det? Det gjorde han da, fordi han havde personligt selv oplevet, at Gud var med ham. At når han gik imod løven, jeg kunne da godt forestille mig, en løve, den er brølt og måske rejser lidt op og spærret gabet op. Kan du se den situation? Lad mig komme væk. Benene på nakken, han kunne ikke engang løbe fra den. Det vidste han vel også. Så var det lige så godt at tage kampen op og prøve på. Man ved jo aldrig, nej, Herren er med mig.
Jeg går imod fjenden i Jesu navn. Og derfor så kunne den knægt der sige til kongen, du skal ikke tage mod på grund af en enkelt filister. Nu går jeg hen og kæmper med ham. For David, han havde lidt erfaring på kampens område. Han vidste, når han tog kampen op, så var Herren med ham og gav ham sejr. Nu går jeg hen og kæmper. Har vi mistet forståelsen af, hvad der sker omkring os? Hvad vil det sige at kæmpe? Hvis vi læser fra vers 45 også der, hvor filisterne havde hånet ham på alle måder, og sagt til ham, kom herhen, det i vers 44, kom herhen, så skal jeg give himlens fugle og jordens dyr din krop. Det var da en udtalelse, der ville noget. Men David svarede filisteren, du kommer mod mig med sværd og spyd og krumsværd, men jeg kommer mod dig i herres navn, Israels slagrækkers Gud, som du har hånet. Og så profeterer han, for han siger, i dag vil Herren give dig i min magt. Jeg slår dig ihjel og skiller dit hoved fra kroppen, og ligene fra filisterhæren, kan du se, han går videre. Han taler ikke engang om Goliat. Nu skal jeg ondulere Goliat. Nej, han går videre, så siger han, ligene fra filisterhæren, så han fortæller faktisk alle israelitterne, som var hunderæd for filisterne, at den filister her, den bliver slået. Ligene fra filisterhæren giver jeg i dag til himlens fugle og jordens dyr. Så skal hele jorden erkende, at Israel har en Gud. Jeg ved ikke, hvad for en prøvelse du står i. Jeg ved ikke, hvad du kæmper med. Det kan være af alle mulige ting. Fysisk, psykisk, økonomisk, familiemæssigt, på alle måder. Kampe. Synger en gammel sang. På alle sider kamp vi ser. Og sådan er livet også. Og der er ventetid ved psykologerne, har jeg lige set på nyhederne. Næsten 2 års ventetid. Og så skal man gå der og kæmpe. Og det er fordi, vi har mistet troen på, at Gud kan gribe ind i et menneskes liv. Men jeg har lyst til at sige til dig, det kan han stadig. Ja? I den situation, som du står i din familiesituation, i dine børns situation, i dine børnebørns situation, eller hvad det kan være, alt muligt. Gud har alt i sin hånd, hvis vi tror det, og tør tage kampen op og kæmpe med ham. Mod ham, fjenden. Ja. Ja. Tror vi det? Altså, jeg skal godt være ærlig og sige, jeg tror på det, jeg prædiker. Ellers så vil jeg også være, han er sagt en nyttig idiot. Gud har al magten. Men han behøver mænd og kvinder, som rejser sig og siger, nu kan det være nok. Jeg er nødt til at fortælle en beretning. Jeg slår så klart for mig. Jeg har selvfølgelig ikke afstemt det med min kone, men jeg er nødt til at lige fortælle det. Det er ikke så forfærdeligt langt til så mange år siden. Så vågner jeg midt om natten ved, at Kirsten er vågen, og hun havde fået blærebetændelse, og det var rigtig, rigtig træls. Hun rendte der om natten og skulle ud hele tiden, og drak noget vand og så videre, og så videre. Og det var træls, og jeg tænkte, det er da også så træls det her, og hvor er det ærgerligt. Og så vi snakkede lidt, og så vendte jeg mig om på den anden side, for at sove videre, hvis jeg kunne finde ro i det her.
så måtte vi jo finde ud af et eller andet, når dagen den gryede. Så jeg vender mig om, og i samme øjeblik så talte han til mig, så sagde han, du er godt nok en køn mand, som bare lader din kone kæmpe med hendes blærebetændelse, og du vil lægge dig til at sove. Kan du så komme op og kæmpe? Ja, det kan jeg godt se. Hvad i alverden er det for noget? Typisk mands chauvinisme, eller hvad skal jeg kalde det? Søvnig var jeg også. Så jeg stod op og tog lidt tøj på, og så begyndte jeg at gå rundt om vores seng. Jeg kunne ikke gå hele vejen rundt om den, så var jeg ikke midt på gulvet. Jeg står altid op ad en væg, gør de fleste senge. Så jeg gik fra den ene ende og rundt om sengen til den anden, og så løftede jeg mine hænder. Og så begyndte jeg at prise ham. Fordi at vi synger i et kor, du har alt i din hånd, du har alt under kontrol. Og når jeg dig priser, jeg ser, hvem du virkelig er. Tror vi på, at det er sandt, når vi synger sådan en kor? Så jeg gik rundt der med hænderne i vejret, og så bliver man jo træt, så hviler man den ene arm, så hviler man den anden arm. Og så kom man rundt og priser han, og jeg gik rundt og sagde, herre, du har denne her blærebetændelse under kontrol. Jeg priser dig, fordi du har styr på det, og fordi du er med i det. Og jeg har altså ikke, jeg så ikke på klokken, i hvert fald kan jeg ikke huske det, så helt hvor lang tid der gik. Der gik over en time, det kan jeg i hvert fald huske. Og så, ved du hvad der så sker, når man går rundt sammen med hænderne ved at priser herren? I kan ikke gætte, hvad der sker, vel? Så kommer fjenden på besøg, så siger han, ja, nu er du træt, og nu du trænger til at sove, og der sker jo nok ingenting alligevel, og du skal da ikke tro, det hjælper. Så pludselig så har man dobbeltkamp, ikke også? For man har både kamp mod den sygdom og det angreb, man er ude i, og samtidig så skal man også kæmpe mod ens vantro og ens negative tanker. Og så bliver man nødt til at tage kampen op på begge sider. Det er altså samtidig svært. Satan, vi er bort i Jesu navn. Jeg gider ikke alle de negative tanker, og du fortæller mig, at Gud hører ikke bønner mere, og det er det ene og det andet og det tredje vej. Det nægter vi det. Så jeg blev ved med at prise hende, og Kirsten fulgte med så godt hun kunne. Og pludselig, så stillede stormen. Og så kunne både Kirsten og jeg sove og få resten af natten. Fordi blærebetændelsen, den forsvandt. Og lad være med at tro, at jeg siger, hold op, det var smart, var. Nej, det var da Gud, der gjorde det. Men det var os, der blev kaldet til kamp. Altså, hallo? Vi er nødt til at forstå, at et kristenliv er også et liv i aktivitet, altså i kamp, i åndelig kamp. Og derfor så er vi nødt til at huske på, at den kamp, vi skal kæmpe, står i Efeserne 6:10, er ikke mod kød og mod blod. Samtidig vi tror, det er andre mennesker, vi skal have fat i og brokke os over på den ene eller den anden eller den tredje måde. Ja. Så. Har vi forstået, og har vi bevaret troen på, at der er en kamp, vi skal kæmpe? Jeg ved godt, det er en påstand, og jeg tror, den allerstørste del af ikke blot af Danmarks befolkning, men verdens befolkning vil sige, du er fuldstændig af sporet. Det har ikke noget på sig. Men jeg vil våge den påstand, at bag ved et hvert problem er der en åndelig verden, som kæmper og går imod os. Tror jeg på. 100%. Men der er også en åndelig løsning, og det er den, vi skal ind og have fat i.
I højsangens første kapitel og andet vers, der står der, hans navn er en udgydt salveolie. Tænk så, at du kan smøre Jesu navnet på dit legeme, på din pande. Du må også godt tage lidt olie i hånden, hvad ved jeg. Men smør det på og begynd at prise Herren. Jesu navnet. Der er et kor, som er blevet vældig populært. I will always speak the name of Jesus. Det er en amerikaner, en ung kvinde, som Gud har givet evner til at skrive nogle fantastiske kor, som hun så holder sådan nogle 24 timers lovsang i en kirke. 24 timer. Hvad går der af jer? Kan det lade sig gøre? Altså, jeg har set nogle optagelser. Jeg tænker, wow, det her det er fantastisk. Tænk sig i 24 timer at prise Herren i en kirke. Jeg tror, der er en enorm åndelig kraft, når vi begynder at prise Jesu navnet. Vær stærke i Herren. Lad os prøve at læse Efeserne 6. Efeserbrevet. Et af Paulus' dejlige breve. Det 6. kapitel. I det 10. vers. I øvrigt, vær stærke i Herren og i hans mægtige styrke. Altså når vi står i kampe og kæmper, så kan vi godt mærke, der er ikke meget kraft. Hvad skal vi gøre? Og det er klart, det er også et spørgsmål om at tro og tillid til Herren. Men Paulus han siger her, I fører jer Guds fulde rustning, så I kan holde stand mod djævelens sniløb. Til for os står kampen ikke mod kød og blod, det var det, jeg citerede lige før, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Og det synes jeg, vi ser rigtig meget af i vores dage. Jeg siger ikke det. Det har jo altid været sådan. Verden har været ond. Djævlen han raser. Og han kæmper, og alle mulige negative kræfter kæmper. Men Jesus har givet os. Det var derfor, vi læste som allerførst. Du skal give ham navnet Jesus. Han skal hedde Immanuel. Gud med os, i os og for os. Og der er bare lyst til at opmuntre dig med, du som lytter her. Jesus, han vil være med dig, når du beder ham om det. Han vil give dig den kraft, du behøver. Også til at rejse dig og sige, nu går jeg imod i Jesu navn. Nu løfter jeg mine hænder over for dette problem, som står foran mig. Og så begynder jeg at prise og tilbede og ære Herren. Halleluja. Vi skal lige læse et vers i 2. Korinther. 2. Korintherbrev. Der skal vi lige læse et vers. Jeg håber, at det er okay, jeg lige læser lidt af Guds ord. Der er en enorm styrke i Guds ord. Det 6. kapitel i 2. Korintherbrev. Det 6. kapitel. Og jeg har lyst til at gøre Paulus' ord til mit, eller hvad med at tro, at jeg tror, jeg er Paulus, eller sådan en vældig fyr. Det tror jeg. Det behøver jeg ikke at sige, jeg ikke tror, for det gør jeg ikke. Men der står her, som hans medarbejder, altså Kristi medarbejder, formaner vi jer da til ikke forgæves at tage imod Guds nåde. Det hedder jo, i nådens tid bønhører jeg dig. På frelsens dag hjælper jeg dig. Og så kommer det, se,
Nu er det nåderig tid. Se, nu er det frelsens dag. Det er Paulus, der citerer fra det gamle testamente, fra Esajas og fra Lukas også. Han citerer, nu er det nåderig tid, nu er det frelsens dag. Så har jeg lyst til at proklamere ud over os alle sammen, hvad end du kæmper med, hvad end du står i, se, nu er det frelsens dag. Se, nu er det en nåderig stund. Så rejs dig i Jesu navn og begynd at kæmpe. Tag kampen op. For eksempel sige, Jesus, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gribe og gøre det her. Giv mig visdom. Det har David jo nok lært, så han vidste godt, at jeg skal ikke kæmpe med sværd og bue og pil og spyd og hvad det er for noget alt sammen. Jeg har nogle andre våben. Så han slyngede en sten i hovedet på filisteren, så han faldt om. Jeg tænker, det var sådan lidt konisk, lidt buet og vælvet, sådan ligesom en smutsten. Dem kender du godt, ikke? Dem, der sådan er lidt flade og aflange eller runde, så kan de rigtig suse. Så han nogle lidt halvstore sten, har han fundet der. Og så slynget, han har været rigtig god til det, for han har gået og øvet sig i mange år. Så han ramte filisteren lige i panden. Hvis jeg skulle sammenligne det med noget i dag, så må Herren give os noget til at tage hans ord og slynge det mod fjenden. For da Jesus blev fristet i ørkenen, hvad var det så, han gik imod djævlen, og djævlen fristede ham? Han citerede, der står skrevet. Han citerede Guds ord. Gud, du har sagt i dit ord, der står skrevet, og så slyngede han Guds ord imod fjenden, og så står der, så forlod djævlen ham for en tid. Han blev jaget på flugt. Goliat blev dræbt. Dem, der går imod, bliver dræbt. Og så siger han jo nemlig videre, der i 2. Korintherbrev, hvor vi læser, så står der, vi volder ikke anstød med noget som helst, for at tjenesten ikke skal komme i vanry, men anbefaler os selv som Guds tjener på alle måder, ved stor udholdenhed, under trængsler, nød, angst, pinsler, fængsel, uro, møje og besvær, søvnløse nætter og sult, ved retsindighed, kundskab, tålmodighed, mildhed, ved Helligånden og ved oprigtig kærlighed. Hvis han færdigt taler, så kommer det ved Guds kraft. Ved at bruge retfærdighedens våben til angreb og forsvar. Og kernen i det er, fordi det er jo det, han siger videre i Efeserbrevet 6. kapitel. Han siger, brug de åndelige våben og retfærdighedens våben til angreb og forsvar. Der siger han rent faktisk, at det er, vi kæmper efter Guds anvisninger med sværd i højre hånd og et skjold i venstre. Ja, det er faktisk det, der står her. Det er det, han refererer til. Han taler rent militærisk. Der er en kamp, der skal kæmpes. Og du har et sværd. Hvad er sværdet? Står der i Efeserbrevet. Guds ord. Hvad er skjoldet? Troens skjold. Hvormed du slukker alle den ondes glående pile. Når han kommer og siger, fred, det kan ikke lade sig gøre. Hvordan skulle det kunne ske, og så videre. Så løfter du skjoldet og siger, der står skrevet. Og jeg nægter at sige, det kan ikke ske. For Gud er alle ting mulige. Hallo, altså, det er den kamp, vi skal kæmpe. Skjoldet standser satans pile, og Guds ord
Det er svært. Vi citerer, der står skrevet. Og det har vi lov til. Rigtig mange gange har jeg oplevet, at Gud har givet mig et ord i en bestemt situation. Et ord, som jeg stod på og brugte og praktiserede det. Og oplevede, at Gud greb ind i situationen. Ja, nu er jeg ved at komme til vejs ende. Jeg har bare lyst til, og jeg ved, jeg har læst det en gang før her, så du må altså undskylde. Nu får du nogle rester fra et andet måltid. Er det okay? Det er til allersidst. Det er i 2. krønikebog, det 20. kapitel. Og det kan du læse her i eftermiddag, hvis du vil, eller i morgen tidlig, eller hvornår du nu kommer til at tænke på det. Det er faktisk overskriften over det 20. kapitel, det er Josafats sejr over moabitterne og ammonitterne. Det er altså de 2 folkeslag, som kommer imod israelitterne med en kæmpe hær. Og Josafat vidste, puha, det her, det går ikke godt. Og så må du selv læse en helt med, som der står rigtig mange gode ting, som man ligesom kan lære af at tage til sig. Og så kan vi læse, at vi tager bare til sidst, hvor at der er en, der kommer med et profetisk budskab. Vi kan læse det i vers 15, der står der, lyt alle judæere, Jerusalems indbygger og kong Josafat. Dette siger Herren til jer. Vær ikke bange. Hvad var det, jeg læste om David sagde til Saul? Tab ikke modet. Det er jo det nemmeste for os, og det kan vi nemt komme til. Men her siger ham denne Sekaria, vær ikke bange, lad jer ikke skræmme denne store hær, for det er ikke jeres kamp, men Guds. Og så springer vi lige over og tager vers 21, så står der, derpå rådførte han sig med folket, altså kongen, og så opstillede han sangere, der skulle lovprise Herren i hans hellige majestæt, mens de gik ud i spidsen for krigerne, syngende, tak Herren, hans trofasthed varer til evig tid. Og i det øjeblik, de satte i med jubelråb og lovsang, lod Herren et baghold angribe ammonitterne, moabitterne, dem fra Seirs bjerge, som rykkede frem mod judæerne, og de blev slået. Fjenden blev slået. Når vi stoler på Herren, citerer hans ord, priser ham, lovsynger ham og tilbeder ham. Og det kan være, der går en time, det kan være, der går 2, det kan være, der går en nat. Men hvad betyder en nats kamp i den åndelige verden mod et livs sejr, når fjenden kommer imod os? Hvad end det er. Ja, det var bare lige det. Så må du tage det til dig. Begynd at kæmpe kampen. Pris af Herren, for han har styr på det. Og du behøver ikke bede i overvis. Når du har bedt en gang for en ting, så har Herren hørt bønnen. For han sover ikke. Han som bevarer Israel og sit folk. Så når du har bedt Gud, grib ind i denne situation, det er sådan og sådan, og den og den. Og tak fordi du hører bøn. Og nu vil jeg prise dig, for sejren, den er i dine hænder. Så vil du opleve nogle herlige mirakler. Far i himlen, jeg priser dig i Jesu navn. Fordi du har magt ikke blot i himlen, men på jorden. Og Jesus, det sagde du, lige inden du får til himmels, så sagde du til dine discipler, dine efterfølgere, mig er givet al magt i himlen og
på jorden. Gå derfor. Og det har du også sagt til os. Så giv os din menighed noget til at tro på, at når vi rejser os og begynder at kæmpe, så kommer du med din magt og åbenbarer din herlighed. For ja, vi erkender i os selv, at vi er magtesløse. Men dit ord siger, alt formår vi i ham, som giver os kraft. Og det er dig. Jesus, giv din menighed. Ikke blot os, som sidder her, men alle de kristne rundt omkring i vort land, i stuerne, i kirkerne, hvor de samles. Giv dem et syn på og en forståelse af, at du har al magten i himlen og på jorden. Og når vi priser dig og tilbeder dig og ærer dig og ophøjer dig, så åbenbarer du din herlighed blandt dit folk. I Jesu navn. Så beder vi bare om en nådens og en troens og en frimodighedens ånd. For du har ikke givet os fejhedsånd, men kraft og frimodighedsånd. Det siger dit ord. Så tak, fordi vi må modtage det i Jesu navn. Om den bøn, så velsigner jeg alle, som har lyttet til det, vi har delt denne formiddag. Amen. Amen.